Åh! Åh! Jeg tror... Fuck! Shit! Fuck! Yes! Åh! Det minder næsten om fiskeder det her i New Zealand jo. Tog den lige der, mand. Fuck! Vi er velkommen. Jeg ved ikke hvor stor den er, men den fighter fandme godt. Det ved jeg ikke. Ikke så stor igen, men prøv at se, min ligning kan gå helt amok den her. Oh. Stop. Ja, den tog sådan her fra vandet. Den er kæmpe, den er 5 kilo. Det er den, det er den. Jeg har det tændt. Fuck, den tager lige ud. Fuck. Oh! Jeg kunne ikke engang se den mere, jeg så var den svømmede. Så jeg sådan, fuck. Hey. Færdig? Jeg tror. Jeg tror, vi er taget hjem. Giv dem til, nu kan jeg gå ind der. Så. Okay, sækfisken. Jeg skulle også snart være lidt træt i hvert fald. Ja, ja. Tasken. Så. Hvis de er nede i vandet, der er nogen her. Eller så sådan en der. Men den her. Jeg kan ikke vurdere, om de er nede i vandet, eller hvad de er. Jeg synes bare, de har taget dem sådan der, hvor spinnerne de kommer. Det er ikke sådan noget. Så er jeg bid igen. Nej. Så er du da fandme sammen. Okay. Ja, den skal nok. Der var den sgu. Wow. Så den kæmper godt, den kæmper fandme godt, den gør. Nej, jeg mistede den.